Ja, jeg tror, det er tid til en rapport fra vores knaldhamrende dygtige rapporter ude i den landsdækkende juletrafik. Er du der, Børge? Ja. Hvor har du valgt at placere dig lige i dette øjeblik? Jeg står der, hvor den nordgående trafik på E3 møder den øst-vestgående trafik på den sydlige del af den nye ringvej i den vestlige del af Viby. Nå, ja, der. Forløber juletrafikken som forventet, eller er den bare som den plejer at være? Ja, det er som man tager det. Ja, vil det sige, at der er rigtig mange biler, eller er der bare tale om tæt trafik? Ja, vi kan jo prøve at lade spørgsmål gå videre til en, som burde vide noget om. Jeg står her med lederen af færdselspolitiet, HK Madsen, og HK Madsen, kan vi ikke blive enige om, at situationen er fuldstændig ude af kontrol? Nej, jeg synes faktisk, at folk kører ganske pænt, og ifølge vores rapporter, så forløber juletrafikken helt normalt. Jamen lige her for en halv time siden, når 2 biler kørte ud i det kryds, så kom de ikke ud, inden det blev rødt, så var der bare fyldt med biler over det hele. Hele vejen ud mod Mårbyhøj den vej. Nå. Hvad mener man nå? Ja. Siger færdselsloven ikke, at man ikke må køre ind i et kryds, men ikke er sikker på, at man kommer ud igen, inden det bliver rød? Jo, nu har vi jo ikke mandskab til, at vi kan udstationere betjente i hver eneste lyskryds. Hvad har I mandskab til, om vi egentlig må spørge? Altså, jeg synes, at vi hos færdselspolitiet har en ganske pæn normering af betjente til at regulere trafikken, specielt juletrafikken. Ja, det kan nu være del af meningen om. Tilbage til dig, Finn. Ja, tak til dig, Børge.